Jakob Sørensen, anden fører for vinderholdet Stjernevejen. Ja. Tillykke med sejren, og det gik jo som du havde forudsagt. Ja, det gik præcis som du havde forudsagt. Ja. Og tilfreds med din egen præstation? Jeg er helt tilfreds. Før med sidst, det er selvfølgelig rigtig tilfreds med, men desværre ikke nogen mål. Ikke nogen mål i dag? Nej, du gemmer dem til tirsdag? Det gør jeg. Finalen? Præcis. Fantastisk. I har en del skader i dag. Ja. Men alligevel vidner det om god bredde, at I kan hive folk med ind. Ja, vi har mange gode talenter og fodboldspillere på vores skole, som spiller i store klubber. Så vi har en rigtig god bredde, og det viser også bare sammenhold på skolen. Ja. Det bliver jo Ries Mølleskolen eller Laursens Realskole fra Aarhus eller Randers, som I skal møde. Ja. Er I klar til tirsdag? Vi er 100% klar. Får I skaderne med igen? Nej, det gør vi nok ikke. Vi har forstuvet ankel og holdt nakken og sådan, så det bliver nok det samme hold. Fantastisk, Jakob. Tillykke med sejren og på gensyn tirsdag.